Ja, åh, det er så langt ud. Hvad fanden ved I, bøsser? Hvor er den der bøsse ind? Det er lidt den. Hvad? Det er lidt den. Ja, det er. Den her. Ja. Få lige til den her bøsse, hvis det gør, at jeg ligesom sidste gang, ikke? I lørdags den 20. november prøvede ca. 100 nazister endnu en gang at afholde en koncert, den femte på mindre end et halvt år. Denne gang var nazisterne samlet for at hylde fascistdiktatoren Franco på 24-årsdagen for hans død. Nazister fra både Sverige, Norge, Finland, Storbritannien og Danmark havde samlet sig i et forsamlingshus i den lille flække Torup, hvor de havde lejet sig ind under falsk navn. Politiet var som altid klar til at agere skytsengle for nazisterne. Cirka klokken 9:45 ankom cirka 80 hætteklædte såkaldte autonome til Torup. De råbte antifascistiske kampråb og viste deres foragt for nazismen. Så nazisterne fik også denne gang lov til at gennemføre deres koncert, selvom de antifascister, der var mødt op, flere gange prøvede at gøre livet surt for dem. Da antinazisterne var taget afsted igen, festede nazierne videre til ved 3-tiden om natten, hvorefter de trillede hjemad til deres ariske venner.